Kære Cecilie, jeg elsker dig rigtig højt. Du er verdens bedste mand, og du er rigtig, rigtig sød. Og jeg glæder mig til i morgen, så kan du se min lille kaffevideo. Og hvis jeg ikke kan huske, så kan du også få min kage sang, hvilket er rigtig god, og jeg håber, din Astrid. Fortsættelse. Kære Cecilie, det er et ret fedt grin, du laver lige nu, men luk munden, ellers kommer der fluer ind. Kære Cecilie, fortsættelse igen. Nu forventer jeg, at du også kommer med noget sødt noget, men i stedet for, så står du bare der og griner, og lige om lidt, så kommer der sådan en flue ind i din mund, og så den hedder altså Ib, og så dræber du Ib, og så bliver jeg nødt til at komme, og nødt til at hugge din mavestykke, så jeg kan redde Ib. Din Astrid. Kære Astrid, jeg bliver nødt til at skuffe dig, men jeg kan ikke finde ud af at sige sådan nogle ting. Din Cecilie. Kære Cecilie, du bliver altså nødt til at få Ib til at komme, og bliver nødt til at springe dig i luften, eller i hvert fald dit næsebror, så det er, at der bare strømmer snørt ud. Nå, men held og lykke. Jeg kan godt stå her og holde øje med dig. Din Astrid. Hvem fanden i alt helvede er Ib? Altså, hvis det var, du havde følt med i min samtale, havde du fundet ud af, at Ib, det var den der flue, du måske kunne få ind i munden, hvis det var, du blevet med at grine så højt. Men nu følger du ikke med i min samtale, og det er meget skuffende. Så nu kommer Ib i hvert fald. Din Astrid. Jeg troede, det var en eller anden børnelokker eller et eller andet, du snakkede om. Nej, han hedder Paul. Paul. Ja, Paul børnelokker. Han der tager den store behov på deroppe i sparkristen på de unge små piger. Din Astrid. Hallo Cecilie, jeg mener det. Der sidder en bagved dig. Hallo Cecilie, vent om der er en eller anden. Din Astrid. Ham her? Ja, det er Paul, og den grønne sting, det er den behovet. Okay. Hej Paul. Er du børnelokker? Men kære Cecilie, nu bliver vi nødt til at slutte den her samtale af. Jeg elsker dig rigtig højt, og held og lykke med Paul, som du nok skal hygge dig lidt med. Og godnat. Sov godt. Vi ses i morgen. Jeg glæder mig til kirken og se dig. Kys din Astrid. Jeg bliver helt rørt. Prøv lige at snakke dansk. Og græder du lige nu? Det er også okay. Men hils Paul. Vi ses. Kaffe, kage. Drik kaffe, kage. Kaffe, det er sundt. Når du er lidt træt. Drik kaffe, kage. Kaffe, kage. Yay!